Inden en video lige starter, så kommer jeg altså ikke til at sidde på udebaneafsnittet, fordi jeg er med min familie derinde. Og i øvrigt er den filmet sådan lidt forskudt i forhold til mine ferievideoer, så bare lige så I er klar over det. Hvad så sker der alle sammen? Velkommen til endnu en ferievideo. Klokken ringer ind til, vi alle sammen skal bede for folket. Ej, den ringer ind til klokken 12. I aften skal vi ind og se fodboldkamp OB mod FC Midtjylland, og vi kommer til at sidde ved OB's fans, men bare roligt, vi holder med FCM. Det er hjerteblodsklubben, selvfølgelig holder med dem, men vi går bare lidt rundt ned i Svendborg Midtby og shopper lidt. Digteren Johannes Jørgensens barndomshjem. I årene 1869 til 1882. Der står godt nok, at han har haft sin bolig i Assi i 38 år. Jeg tror, det var Assing, så vendte han tilbage her til Svendborg. Inden han den 29. maj 1956 måtte kapitulere. Herinde blev han altså født. 6. november 1866, der blev han simpelthen født, og i 36 blev han æresborger her i Svendborg. Det håber vi ikke kommer til at ske i aften af Midtjylland for Fynske Bank. Bygcenteret i Svendborg. Det er deres svar på Herningcenteret eller Kolding Storcenter eller sådan noget. Det er deres center her i byen. Jeg skal ikke være bange for, at det regner, hvis jeg går herinde. Der er læ. Der er paraplyer over det hele. Det ser fandme sjovt ud. Der er en, der render rundt om bag ved at spille halleluja. Lad os lige lytte til det. Vi skal nu ned og spille minigolf. Hvem tror jeg, der vinder? Jamen, jeg tager en takke med en tredje plads. Så skriv det gerne lige nedenom i kommentarfeltet, hvem tror jeg, der vinder. I må ikke spole frem i den video her og se, hvem der vinder. Der har vi dagens vinder. 12 slag bedre end mig, og 9 slag bedre end far. Puha, jeg fik lammetæve. Så jeg endte på sidste plads. Det var ved at lave comeback til sidst. Det gik galt til at starte med. Det var der, jeg ødelagde. Nederlaget bliver skyllet ned på en bar. Vi skal lige ned og have en bitte en. Vi er ankommet nu til Odense stadion, som vi har lige her om bag. Det bliver filmet på telefonen, fordi jeg må ikke have kamera med ind på stadion. Alle, alle, alle! Vores æse! Vores æse! Så er vi i gang. Midtjylland mod OB, og ja, jeg sidder det forkert, så det ved jeg godt, men jeg kunne ikke lukke mine forældre andre sted, så det bliver lige her. Er der mål? Er jeg taget for straffespark? Nej, for helvede. Pis. Tjek på VAR for mulig straffespark. Jeg var lige nede og hente noget. Kom nu, please, sig der straffe. Kom nu. Pisse, der blev ikke for det straffespark, noget lort. Spillede 8,5 minutter. Jeg fik ikke lige filmet. Jeg skulle lige ned og have noget at spise. Men stillingen 0-0. Og der var ikke straffe, desværre. Fint tak til bros lillebror, Oliver Sørensen. Den rører desværre lige et stykke over mål. Desværre. Cirka 8 mål. Spillede et kvarter i Odense. Stilling stadig 0-0. Vi har haft bolden i nettet, men desværre bare annulleret den. Kom nu. Skal jeg sejle en dag? Halvvejs igennem første halvleg. Stilling fortsat uden mål. 0-0. Men der er 5 minutter stemning nede i vores afsnit. Kom så, mand. Hvad er det? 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 Hvad er det?
Hvad sagde I? Let's go 1-0. Sådan der. Stærkt. Ja, ja. Det er også dårligt forsvarsspil. Spil en halv time i Odense 1-0 til Midtjylland. De virker til at have okay styr på det lige nu, men ja, skal lige se alle det her. Odense udligner. Så udligner det i kraft. Lord. 7,5 minutter til pause. Og 1-1 i Odense. Jeg synes, det er ufortjent. Men nu kommer de i banken igen, OB. Kom for helvede for svaret her. Skud nu! Nej! Åh, oh, det var Sørensen tæt på her. Det var satan der. Ah. Slutfløjt på første halvleg, stilling 1-1. Det kunne sagtens være bedre. En hit med pause, det er ikke så godt, men nu håber de tager den anden halvleg. Kom nu, så starter de anden halvleg 1-1 efter første. Jeg synes, det er lidt ufortjent. De burde have været foran Midtjylland, men ja. Kom så, lad os håbe, de tager den anden halvleg. Let's go, man. Sådan, man. Let's go, man. Sådan. Sådan. For change. Der er ikke offside, eller hvad? Nej. Let's go. Kom så, 2-1. Go, man, do it. 7,5 minutter. Yes, man! Sådan, drøjer! Let's go, man! Sådan! Let's go! Sådan! Sådan, man! Very good! Very good, man! Let's go! Godt, drøjer! Sådan! Nej, det var... Altså, det er dårlig clearing også. Sådan, mand. Nu skal det blive til 3 point, mand. OB er kommet til udskift. Vi er på 29. Åh, der sparker! Sparker med højre! Sparker med venstre! At farvel og blive! Med venstre, at svaret og flænge. Let's go, kom så! Spil en team lige efter drejet scoring til 3-1. Og der er godt gang i den nu. Kom så. Nu skal det blive til sæsonens første sejr. Kom så, Kappa. Det skal være 4-1. Kom nu. Kom nu, Kappa. Yeah! Ej, hvor er det fedt. Go!
Let's go 4-1. Kræftig værd. Smadret fuldstændig over. Sådan, mand. Yes, målet talt. 4-1. Ja, det må vi nok heller. Alvejs igennem anden halvleg, og er tæt på en stor chance. 4-1 til Midtjylland. Og hvis jeg ikke giver jeres opads til sidste kvarter, så er det fordi, at der er en, der muligvis ikke giver mig tæsk. De står, ja! Hvor er det flot! Nej, jeg må ikke juble, Det var det ikke. 5-1. Hvor er det fedt. Nej, hvor er det fedt. 5-1. Hold op. Der får vi lige målet. Helt for dig. Den er vigtig, den her for sidste. Hvor er det fedt at have ham tilbage, og så med et mål. Klasse sidste. 5-1. Det er vildt, det her. Kvarter tilbage i Odense. 5-1 til Midtjylland. Det kan være, jeg skal til at sidde sådan et sted her lidt ofte, men der bliver scoret mange mål over. Sådan der. Afklapsning til OB på hjemmebane. Let's go. Sådan. 3 point. Det giver første sejr i sæsonen. Yes, vi er tilbage igen for fodboldkampen. Natten er ved at falde på her i Svendborg. Mørket er også ved at falde på for min ferievideo. Det var den aller sidste. Det har været en rigtig, rigtig god ferie. Den blev anderledes end hvad vi havde planlagt på forhånd, men vi var stadigvæk skide glade for, at vi kom afsted. Sommeren er dejlig. Danmark er dejlig. Og ja, jeg håber, I alle sammen får det skide godt resten af ferien. Som sagt, hvis I kunne lide videoen og generelt kunne lide alle de her ferievideoer, så vil jeg sætte stor pris på, hvis I giver den et like. Og hvis I gad at subscribe, vil det også betyde utrolig, utrolig meget. Men så kan I jo tjekke de andre ferievideoer ud, hvis I ikke har set dem endnu. Men ja, tusind tak fordi I så med på dem alle sammen, og vi ses bare igen, når der kommer endnu en video ud. Hej hej.